Så er vi her igen, Gym & Fitness Aalborg. I dag er det leg day. 5 øvelser, der sikrer dig store lårbasser. Så lad mig vise dig, hvordan man træner ben heroppe i Nordjylland. Godt, benene er kommet, og jeg bruger nogle enkle ting til at hjælpe mig med at komme igennem leg day. En af de ting er et bælt. Bæltet bruger vi til at støtte koren, det vil sige både lænd, men også her. Det stabiliserer, sådan vi kan håndtere lidt mere vægt på ryggen, uden det skal gå ud over lænden. Måden det fungerer på er, at du har bæltet på. Når du trækker luft ind, skaber du et tryk mellem core og bælt, som skaber stabilitet. En anden ting er straps til når jeg dødløfter. Nogle gange bliver vægten så tung, at min underarm ikke kan følge med, så derfor bruger jeg straps. Bælte og straps er en ekstrem god ting at investere i, hvis du bare er en lille smule seriøs med din træning. Derudover bruger jeg også et par olympiske løftesko eller squatsko. De har en hævet hæl, som gør, at hvis du har dårlig fleksibilitet i dine ankler, gør det lidt lettere for dig at komme dybt ned. Squat er nummer 1 i massebyggende øvelser for ben. Og du kan elske den, og du kan også hader elsken. Det vigtige er, at du laver den på en eller anden måde. Selvfølgelig hvis du har en skade, lad være. Men hvis det er bare dig, der fylder, kom i gang. Squatten har ikke altid været min bedste ven, men jeg gør alt for at kunne squat hver gang jeg er hernede. Rep range omkring squatten afhænger meget af, hvad du bruger den til. Der var lige lidt med trykfordelingen der. Du kan gå lige så lavt som 3 reps, du kan også gå lige så højt som 20 reps. I dag kører vi 8, 6-8. Holder den nogenlunde temmelig tung, men ikke så tung, at vi er nede og træner styrke. Stadig hypotrofi, den her træning her. What we do here is go back. Næste øvelse er stiv binde dødløft. Kongeøvelse til baglåret. Og her kan de her komme i spil, hvis du kommer til at køre så tungt, at din underarm ikke kan holde ved. Tænk her. Fodposition omkring skulderbredde. Og fokuser på at skyde din røv så langt bagud som overhovedet muligt. Det vil sige, forestil dig, at du lukker en dør med din røv. Jeg plejer at køre mellem 5 og 7, også når jeg kører hypertrofi. Det virker, den rep range har jeg bare fundet, at den virker bedst for mig. Eksperimenter selv, om det virker bedre for dig med høje reps. Fokuser på at få et stræk i baglår, når du kører ned. Og lad være med at køre længere ned, end at din ryg eller lænd er 90 grader. Eller parallel med gulvet. Tredje øvelse er lunges. Utallige måder at lave lunges på. Stænger, håndvægte, kabler. I dag laver vi walking lunges. Du kan lave dem på stedet, du kan lave reverse. Tusind måder at lave dem på. Her tager vi walking. 10 skridt ned, 10 skridt tilbage. Det vil sige 10 reps til hver ben. Fokuser på at køre lidt længere skridt, så vi får lidt med balle og baglår med. Hvis du kører nogle kortere skridt, så er det hovedsageligt forlår.
her er benpressen. Så meget at fortælle om benpressen. Men vi holder den simpel i dag. Du kan selv bestemme, hvor du vil ramme i benet. Kører du brede stance, kører du højt på pladen. Det hele rammer noget forskelligt. I dag kører vi midt på pladen og skulderbredde, hvilket vil give mest forlår, men overall masse. Hvis du kører højt og bredt, vil du ramme baglårene og den inderste del af lårene. Hvis du kører bredt og lavt, mere de inderlår og måske en lidt teardrop. Så og tæt er mere forlår, altså tætte stance. Så hver gang du kører fødderne højt på pladen, kører du mere baglår. Når du kører dem lavt, kører du mere forlår. Som jeg sagde, så holder vi det centralt i dag. Og rammer så mange muskelfiber i benet, som vi overhovedet kan. En anden ting med at lægge benpres, er at du skal kun komme så langt ned, at din lænd stadig og røv stadig er i sædet. Hvis du begynder at rulle i din hofte, så begynder din lænd at tage over, og mister din lår tension. Og det er ikke det, vi vil have. Så, full range ser ikke sådan her ud overhovedet. Full range ser sådan her ud. Fordi range of motion ikke er så stor igen på benpressen, så er repsene for det meste lidt højere, omkring 12-15 reps, 10-15. Femte øvelse, der vil sikre dig store ben, er hack squatten. Den her hack squatten er ikke at finde i alle fitnesscenter, men den mimerer squatten meget godt. Hvis du ikke har en hack squat, prøv med front squat, eller lav den i smidsetid. Men i dag kører vi almindelige skulderbredde fodposition. Jeg er lightheaded lige nu, vi er langt ind i træningen. Og fordi man sidder længere tilbage, så er det meget lettere at få dybde. Så sørg for at komme helt ned i den her. Ikke noget med halvvejs eller 50 grader. Helt ned, så langt du overhovedet kan komme. Igen, forsøg dig med forskellige fodpositioner. Samme med benpressen. Du kan køre højt op og bredt for at ramme mere det indre lår og baglåret også. Og så videre. Repsene her er ligesom squatten. Omkring en 6-10 reps. Lige nogle kilo. Jeg har smadret, men jeg smider en bonusøvelse ind en gang til. Der har været rigtig mange presøvelser. Meget har været på forlår, så vi slutter selvfølgelig af med lidt baglår. Hvilken som helst leg curl du kan finde her i Gym & Fitness Aalborg, har de den her plate loaded seated leg curl, som muligvis er den bedste leg curl jeg nogensinde har prøvet. Så leg curls kører typisk 10 plus reps. For det meste 12 reps.
fokusere på. Og træk med din hæl. Skub din hæl op i din baglår. På den måde så skaber du en lidt bedre contraction. Så det var det. Det var det. 5 øvelser plus en ekstra. Jeg har smadret. Håber du kan bruge det til noget. Smid en kommentar, hvis du har nogle spørgsmål. Og like videoen. Subscribe til min YouTube channel. Og så ses vi bare næste gang. Er vi her?